den har sådan en... Status er nu, at vi er kommet ud i skoven. Vi har gået lidt tid. Der er pisse mørkt, og vi har ikke styr på, hvor shelteret er. Så nu står vi her. Ja, så langt så godt. Ikke? Du er i gang med brainstorm løsninger. Men der er nogen, der har skrevet koordinaterne, så jeg er i gang med at finde ud af, hvor fuck man kan skrive koordinater ind i maps. Genialt. Altså, som det ser ud nu, så kan vi ikke finde det. Men for helt ærligt, så er der bare ikke en skid i sigte. Succes fra start. Stabil størrelse. Det her, vi sover. Jule, hvad siger du til det? Er det godt? Det er fint. Jeg er bare i gang i et bål, så skal jeg have en øl. Øl? Måske, ja. Jeg tænker godt, vi kan arbejde med det her bålsted. Det gik jo meget godt. Det er tid til mad snart. Ja. Ja. Nu har vi fået gang i bålet. Vi er sultne, og eftersom vi kom meget sent ud, så tænkte vi, at det skulle blive noget nemt. Og det skulle blive så nemt som grillpølse, hålpølse og brød, sovs. En lille smule øl. Og så har vi 2 specialøl hver. Og nu skal vi fandme have en bajer. Skål. Skål. Sæt fuld indtil videre. Ikke fordi, at jeg selv synes, jeg er gourmet-kok, men det er godt nok ikke færdigstegt, men vi har et par her. Klokken er nu 11:15. Vi har siddet og kigget på et bål i nogle timer. Det er meget hyggeligt. Jule har fået den øl. Vi har besluttet os for at sove. Det er nu ved at have lagt vores seng klar. Det er langt så godt. Jeg har lagt mig under dynen. Vil du vinke til kameraet? Kan du ikke slukke det med en sov? Nej, jeg ligger under sovjagten, og så er det okay. Han er glad i det. Og hvad koldt blev det, Jule? Jeg har ikke tjekket. Var det ikke det -3 eller -2 eller sådan? Det var ikke særlig koldt. Så godt. Vi snakkes i morgen. Godmorgen. Klokken er nu 8. Og jeg tænker, vi skal have et bål. Der er frost, og det er ikke koldt. -2 grader. Så let's go. Ny dag. New time for fun. Altså, det er jo et meget fint område med en pind derovre, så shelteret. Og så klokken er nu 8:45. Gang i et bål. Jule har siddet og snittet lidt. Her. Shit. Jeg har spare ribs og æg og bacon. Status er, at bålet lige skal have lidt fut, inden vi fyrer noget barbecue mad på. Næste opdatering. Der er kommet mad på tallerkenen. Vi har lidt spare ribs med noget æg og bacon. Og selvfølgelig lidt sovs. Og så har vi brød. Og Jule sidder derovre og nyder livet. Vi mangler sådan set bare en, hvad hedder det, en lille panobranche. Og en øl. God idé. Skål, Jule. Nu er vi så småt færdige med at spise. Og så tænkte jeg lige, at vi skal lægge en slagplan.
Første punkt på dagsordenen. Hvad laver du, Jule? Det har bare været sådan en lille smule op. Men så skal vi have en til øl. Og så skal vi have skåret den der over. Og det tænker jeg, det er Jule god til. Ja. Ja. Og så skal vi udforske området lidt. Og så skal vi prøve gyngen. Der er en gynge. Jeg er taget på udflugt, ikke så langt væk, for at finde et træ, hvor jeg kan indgravere Jule Alec-tagget. Jeg har fundet det rette træ. Jule han er gået i gang med at lave frokost, og jeg er gået i gang med at skrive vores tag. Jeg er færdig. Jule, jeg er færdig. Jeg har en lille hemmelighed. Jeg synes, Jule han mangler lidt dates, så derfor tænkte jeg ville klæde mig lidt pænt på. Nu går jeg lige om og skifter. Nu har jeg stillet mig om bag shelteret, fundet min lidt pænere tøj. Jule ved det ikke endnu. Tanken er, at han skal få en god overraskelse og blive mega glad. Jeg har klædt mig pænt på for hans skyld. Så det er det, vi gør. Hvad synes du? Det var meget pænt. Hvorfor har du det på? Jeg tænkte, vi skulle på date. Jule har lavet frokost. Den står på nudler. Jule har lavet det godt, og han har ødelagt min... Jeg har ikke ødelagt den. Jeg kan ikke gøre for den, hvor lort på det køkken. Du har bare valgt en anden en, jo. Okay. Jeg lige vise, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet sådan en ting til at lave mad i. Nu sidder Jule og skærer sig selv. Nice. Godt. Som det ser ud nu, har vi drukket 12 øl. Jeg har lavet en... hvad hedder det? Jeg har lyst til at sige en spartel, men det er jo ikke malerspartel. Til at lave mad. Nu sidder vi egentlig bare og kigger på et lidt fæsent bål. Og vi skal lave noget sjovt. Har du noget at sige til kameraet, Jule? Nej. Det lyder som Jule. Ikke andet, end vi har vanvittigt godt vejr i dag. Ja. Klokken er nu lidt i 8. Jeg stod op for 40 minutter siden. Startede et lille bål. Vi fik besøg i går en 8-9-tiden, hvor der kom en fyr og ville sove med os. Så han sovet inde i rummet derinde. Godmorgen, Jule. En såret kriger. Ja. Valgte at snit sig selv i fingeren med en kniv. Det er ret dumt. Hej for det. Så har vi fået lavet lidt morgenmad. Der er flere bønner på bålet, og Jule han er glad. Ikke? Jo. Ja. Så er vi pakket færdig. Eller, jeg er pakket færdig. Vi er klar til at tage hjem. Det begyndte at regne lidt. Dejligt at komme hjem. Jeg skal komme hjem og tage et timeslangt bad. Så er vi på vej hjem. Jeg synes selv, det har været en succes. Det er blevet lidt vådt. Men overall succes.
Enig? må man sige. Ja. Det var dejligt. God tur hjem.